Vi er meget optaget af i vores forskning, at det vi studerer, det er problematikker. Det vi oplever er problematikker. Og hvad er en problematik? Ja, det er noget andet end et problem. Et problem har den her side ved sig, at vi har en forestilling om, at der er en løsning. Men en problematik er i virkeligheden nogle forskellige typer af hensyn, som hele tiden er aktuelle, som hele tiden er relevante, som hele tiden er legitime, og uanset hvad vi gør, så kommer vi i klemme mellem alle disse forskellige hensyn, som tilsiger os at gøre nogle forskellige ting. Der er pladser heroppe. Så en problematik er det, der opstår, når der er flere forskellige typer af hensyn, som tilsiger os at gøre noget forskelligt. Det er ikke sådan, at når vi så vælger, at så forsvinder det ene hensyn og bliver mindre relevant. Så vi vælger ikke mellem hensynene. Vi vælger mellem nogle forskellige ting, som vi gør, som på mere eller mindre fuldkommen vis tilgodeser de her legitime hensyn. Det er derfor, vi tror, at verden en gang imellem går en lille smule i ring. At vi har den der forestilling om, at så har vi et problem, og så finder vi en løsning. Og så pludselig så opstår der nye typer af problemer, eller gamle problemer, som vi troede, vi allerede havde løst, det er pludselig aktuelle igen. Og det er fordi, vi tror, at nogle af de her løsninger, vi prøver at definere i en verden, der opfattes som problemer, det i virkeligheden bare flytter på balancen mellem de her hensyn. Og derfor kommer der nye typer af problemer. Nogle af hensynene viser sig som værende ikke tilstrækkeligt tilgodeset, og derfor kommer der nye typer af problemer. Så den der historiske udvikling om, at vi hele tiden slås med de samme problemer, de vender tilbage igen og igen, den tror jeg, vi er nødt til at fokusere på. Det lyder måske en lille smule abstrakt, men vi kan jo godt prøve at sige, hvad det er, vi tror er nogle af de grundlæggende hensyn, som ligger til grund for problematikkerne omkring konkurrencen, arkitektkonkurrencen. Jeg tror, at der er et grundlæggende hensyn til kreativiteten. Det er det, der fokuserer på selve opgaven, der skal løses. Det her er jo en form for social teknologi, kan man sige. Der er en opgave, der skal løses, der skal fremkomme nogle forskellige typer af idéer til, hvad det er, løsninger, design og det slags ting. Så der er et eller andet hensyn til, at konkurrenceformen skal sørge for, at der kommer spændende løsninger på de opgaver, som man stiller. Og så er der et retfærdighedshensyn. Det der med, at når man går ind i en konkurrence, så skal man vide, hvad det er, man konkurrerer på. Man skal vide noget om de betingelser, og man skal gerne vide noget om kriterierne for at udpege vinderen på forhånd. Så på en eller anden måde, så er der et hensyn til, at den der konkurrence afvikles på en måde, som er fair. Så det er efter hvilke kriterier vi definerer som fairness, så er der altså et hensyn til retfærdigheden. Det skal blive genkendt som en retfærdig konkurrence. Og så er der noget med afviklingen af selve konkurrencen. Det der med, at der er grænser for, hvor lang tid vi kan bruge, hvor mange ressourcer vi kan sætte ind på det, hvor mange personer vi kan involvere. Der er et hensyn til det, vi kalder effektivitet. Så her har vi tre typer af hensyn. Det er jo meget skåret ud i pap måske, men jeg tror, man kan komme rigtig langt ved at tænke i, at arkitektkonkurrencen på en eller anden måde, den måde, man gør tingene på, har en eller anden relation til de her tre forskellige hensyn. Jeg tror, man intuitivt kan fornemme, at der er en konflikt imellem for eksempel effektiviteten og kreativiteten. Hvis vi kunne bruge 3 måneder til, så kunne vi få endnu bedre løsninger ud af det. Men hvor er det lige? Hvor lang tid er det lige, vi skal bruge på det? Så intuitivt kan man måske godt fornemme, at der er en konflikt, en konkurrence, så at sige, mellem effektivitetshensyn og kreativitetshensyn. Og jeg tror, I også intuitivt kan fornemme, at der kunne være en konkurrence mellem de andre hensyn i indbygget, så at sige. Nu skal jeg prøve at lave et lille spring tilbage i historien. Fordi, som jeg sagde, så er det her en institution med rigtig, rigtig mange år på banen. Og jeg tror, den er startet, jeg skal ikke være helt sikker, men jeg tror, den er startet med en
den oprindelige idé omkring arkitektkonkurrencen har ligget mest på det kreative. Det her med at finde løsninger på noget, som ingen havde en idé om, hvordan skulle løses. Jeg tror, det er kreativiteten, der engang var det helt afgørende. Der er en vidunderlig ny bog om arkitektkonkurrencen i 1400-tallet nede i Firenze, som er et smukt eksempel på, hvordan man udskrev en konkurrence, hvor det kun var løsningen, der i virkeligheden talte. Der var ingen specifikation af, hvordan man valgte lederne. Der var ikke nogen grænser stort set for, hvilke ressourcer man brugte på det. Der var en tidsmæssig afgrænsning. Det giver selvfølgelig en masse problemer. Dommerkomiteen havde rigtig svært ved at finde den rigtige vinder i den her konkurrence. Sådan er det nogle gange, når man ikke har specificeret kriterierne, så bliver man nødt til at finde kriterierne bagefter. Og det skaber en hel masse problemer. Og masser af plads for alt det, som vi gerne vil undgå, når vi tager hensyn til retfærdighed, nemlig at der indgår nepotisme og politik og uforstand og alle mulige andre ting i afgørelsen. Det her var en konkurrence, som formodentlig var det største projekt. Det var et megaprojekt i datidens målestok, og sådan set også i nutidens målestok. Og det blev udskrevet på et konkurrenceprogram, som stort set kun bestod af 3 linjer. Det handlede nemlig om, at man inden udgangen af september måned skulle komme med forslag eller modeller til, hvordan man skulle løse den her kuppel. Og det var altså tilstrækkeligt til at sætte folk i gang. Og Brunelleschi, som vandt, jo skabte noget, som stadigvæk står som den største perle, der overhovedet er bygget i vores tid, tror jeg godt, man kan sige. Det er jo interessant, men det er også klart, at der var mange problemer involveret i det. At denne form for fokusering alene på kreativiteten har indbyggede problemer i sig, som omsættes i en meget kompliceret proces bagefter. Så i sig selv er det jo måske hensigtsmæssigt bare at kigge på kreativiteten, men hvis man kigger på det med et lidt større perspektiv, så ser man, at alle de sociale processer, der også i gang sættes af sådan en konkurrence bagefter, faktisk ofte forhindrer processen og projektet i at lykkes, og det har så en masse forskellige typer af konsekvenser